Skal jeg hoppe af, eller hvad? Der har ikke været gas der. Den bruger vi til start. Kom til start. Ja, nu tager på. Vi vil lugte bacon her. Så vi ikke behøver at stå lidt. Det skraver lidt i morgen, men du kan bare lige at... Bare løfte armen. Ja, ja. Den brænder ikke de der snore over deroppe, vel? Det er mig. Det er mig. Jeg synes også, det gløder lidt heroppe. Du brænder ikke snoren over deroppe, vel? Det er ikke det vigtige. Bare lige være sikker. Tak. Kæft, hvor er der varmt. Så har du ikke set det lidt? Ja, det var så varmt. Ej, nu går det stærkt. Fantastisk. Skal du ikke tage på telefonen der? Ja, ja. Får du den aldrig igen. Ja, det er rigeligt højt. Så vil vi gøre det igen. Nej, det får man ikke på sådan en. Kommer langt ud og trukket det igen. Kan du huske, at vi skulle op i hvad hedder det? Der er en ballon mere derovre. Åh ja. Åh ja. Åh ja. Overhale ham. Ja. Nej, hvor er fint. Der nok var nogen flere også. Ja.